Congo. Bandadisten er godt i gang, og så er alle på, det kommer på det sociale medier. Det er sport til ring der. Og det kommer til at gå ud til overskrift der for medier. Overbandadist. Det er så helt sikkert på det gør. Det skal så for det gør. Hey.